barnet hjemløst. Modtag det hellige korsets tegn på dit ansigt og på dit bryst. Det vidnesbyrd om, at du skal tilhøre den korsfæstede Herre, Jesus Kristus. Hvad er barnets navn? Livia Kirsten Birk Brøndum. Livia Kirsten Birk Brøndum, forsager du djævlen og alle hans gerninger og alle hans væsener. Ja. Tror du på Gud Fader, den almægtige, himlens og jordens skaber? Ja. Tror du på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden, født af Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, nedfaret til dødsriget, på tredje dag opstanden fra de døde, opfaret til himmels, siddende ved Gud Faders den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Ja. Tror du på Helligånden, den hellige almindelige kirke, det hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv? Ja. Det døbes på denne tro. Ja. Livia Kirsten Birk Brøndum, døber dig i faderens og søndens og Helligåndens navn. Den almægtige Gud og Herre Jesu Kristi Far, som nu har genfødt dig med vand og Helligånd og skænket dig syndernes forladelse. Han styrker dig med sin nåde til det evige liv. Han bevarer din udgang og din indgang fra nu og til evig tid. Amen. Så vil vi lige sammen med børnene bede faderår. Vor Far, du som er i himlen, helliget blive dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således hos os på jorden. Giv os i dag vor daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyld. Led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde, for dit er riget, magten og æren i evighed. Amen. Og så rykker til plads. Men jeg skal bede faderen om, til at I vejer lige at rejse sig op. Vi har et par ord til jer.